Når folk i dag runder de 50, sætter mange turbo på livet. Jeg vil have det vildt. Thomas fik en ung, smuk kone, og Tina en flot ung mand. Op på hesten igen. Og lidt botox. Mændene moser rundt i lyder, og damerne er begyndt til fodbold. Men Altså, hvordan fanden dater man, når man er i overgangsalder? Jeg elsker din pik, som den er. DR2 Tema 50 år og teenager igen. Lørdag kl. 20.